uma batalha inimitável, sim. Vê lá, me chufa. Ja. La Milizien for fjernsyn. Ja, det ser da rigtig hyggeligt ud. Jeg tror lige, jeg slukker igen. Der jeg kan bare lade det køre. Så kan vi egentlig mindst også høre lidt musik. Jeg skal også til en af mine venner. Hvad fanden er det der? Er det en UFO? Er der UFO'er? Ja, lige mig. Jeg skal over til min ven, og så skal jeg hygge mig derovre. Ja, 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 det skal jeg da. Jeg skal over og hygge mig med min ven. Kører lige ind i hans bil. Jeg havde også været lidt hævn. Ja. Han bor lige her. Han er et meget lille hus. Ja, jeg skal lige gøre noget. Sådan. Hey dude, er du hjemme? Hej du! Skal vi udenfor? Nej, du kommer aliens udenfor. Kommer der aliens? Ja, men jeg så også en UFO her før. Så, men vi kan da bare køre lidt i din bil. En alien! Overkøb nogle våben! Vi skal overkøbe! Jeg har købt nogle våben! Der er en alien! Alien! Ind i bilen! Køb! Og så skal vi skyde! Den! Hvem har håndgranater? Nej, det behøver vi ikke! Det er alt for overdrevet! Køb pistol! jeg er træt. Nå. Dø igen! Fuck, kan ikke dø! Kom på den her! Køb ikke! Den er ikke særlig god! Skyd UFO'en! Kom og skyd UFO'en! Nej, alien! Ja, jeg fik dig med alien! Løb! Løb, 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 løb! Hen, der burde være... Noget... ind! En alien! En tajstar! Alien! Ufo! Jeg har en flaske ud! Jeg har ikke råd. Ja, løb! Løb, løb, løb! Løb! Vi ses, dude! Du vil blive fanget af alienen! Jeg er sgu ligeglad med dig! Jeg løber bare væk! Ja! Over til det her lille hus! Der kan jeg gemme mig! Jeg har ikke flere skud! Ind. En UFO! Hey, alien, die!
Hey, hvad er der? Åh, oh, det var bare et menneske. Undskyld! Lad mig lige komme forbi her! Jeg skal altså lige forbi! Jeg er i gang med at flygte fra aliensene! Alien! Der er aliens! Lad mig flygte! Jeg skal den, der er ude af byen allerførst. Ude af byen! Ja. Eller i hvert fald bare ind i det her hus! Ja. En dog for helvede! Sådan der. Dejligt. Jeg kan lige se noget tv. Ja. Ja, det er bare dejligt. Lalalalala. Det lagde jeg også først tændt. Ej, det er slukket. Der er aliens udenfor. Ind på toilettet. Jeg skyller mig ud i toilettet. Wee!